Hej alle sammen, velkommen tilbage. Undskyld, jeg ikke har uploadet i særlig lang tid, men jeg har bare ikke lyst. Jeg har haft travlt. Men mig og en af mine venner, jeg Elias, er i gang med at bygge på hans private server, og derovre er et hus, vi og rejser ved. Det der lille hus, det er... Hvad fanden hedder det? Det er spawn. Og vi kan måske, når vi bliver sådan, når vi er klar, serveren er klar til det lige at trykke i. Nej. Og det var så Elias' mystiske stemme. Han snakker ikke sådan i virkeligheden, bare roligt. Og han kan sagtens være med på videoen, han kan sagtens sige nogle ting. Han kan Elias. Se, har du set, der er lavet rundt om hele huset der? Vældig. Og se, det her billede. Vældig. Der er en ting, der ikke er symmetrisk med det her hus, og det er lige meget. Det ene vindue her er 3 gange, og det andet vindue er 2 gange. Lol. Det er ikke noget. Lad os se, om de gør det. Nej, stykker havde de lidt. Og jeg kommer til at se Simon. Jeg løber ikke lidt sammen. Simon, han kommer til at indrette det her hus her. Jeg kan lige komme over og se det. Og hvis I vil vide, spiller jeg med texture pack Facebook. Ja, jeg spiller med Facebook. Det gør I begge to. Ja, det gør jeg. Og I kommer nok også til at måske at se nogle Battlefield 3 videoer fra mig. Nej, jeg er lige, måske ikke lige i dag, men ja. Måske ikke i dag. Jo, hvor mange FPS kører jeg med? Jeg kommer 60 perfekt. Lad os se med fraps, jeg kommer sådan der røg mig. Kører du med 60? Ja, jeg kører med 60 FPS. Og det er dog flatland, men det er faktisk, det tager os ikke engang så lang tid for os at bygge det her. Nej, vi har næsten lige startet. Jeg vil lige starte serveren op, ikke? Og så vil jeg da også så langt her. Nej, det må I. Det giver sig. I må ikke rage over det, men... Og vi har ikke brugt snyd. Den er kreativ, men dog. Ja, God. Det er jo ikke snyd. Hvis vi starter med kreativ, så er det jo ikke snyd. Nej, på ingen måde. Hvis vi går på survival og brækker en like, så kan vi gå på survival. Og den til dyrfmæk. Så vi styrer Det. Wow, oh my god, jeg caps lock til. Lol. Lol. Godt, Sim. What, jeg har stadig caps lock til. Nå, det var grund af at trykke på den forkerte, for fanden. Okay, jeg fører lige over og laver... Undskyld, jeg vil lige sidde og høre med slanger med sang Earthquake. Og hvis der er nogen derude, der er sådan 9-10, jeg vil anbefale, lad være med at se den. Og der er meget individuelt, eller meget frække ting ved ikke med den. Ja, advad der og her. Ja, og vi er lige kommet hjem fra SFO her kl. 4. Og vi er ikke brødre, hvis I skriver til os, så nej, det er vi ikke. Ja. Og når serveren jeg tror, det her det er en af de eneste videoer, vi kommer til at lave en upload. Måske. Det kan godt være, der kommer en bitte sats. Og jeg håber selvfølgelig, at I vil give mig 10 subscribers, men så laver jeg en 10 subscriber special, hvor jeg måske sådan går ind, hvis I nu er interesseret i FIFA eller sådan, så vil jeg selvfølgelig godt gå ind og sådan lave en giveaway. Nice. Så vil jeg måske lave en giveaway ved en af mine spillere, sådan Lewandowski har jeg for eksempel. Nej. Nu er jeg sådan der. Stowbricks, ikke? Ja, det skulle da roligt nok. Og prøv lige at se her. Elias, skal vi lige... LOL, det ligner en mega mystisk kors. Prøv lige at komme op og kigge. Nej, du bare kigge på min skærm.
The fuck? Jeg? Det ligner sådan en diller. Nej, det gør det faktisk ikke. Vent. Nej, det gør det ikke. Og jeg skal lige hjælpe. Jeg placerer den. Og hvis I vil vide det, kører vi med texture pack faithful, hvis I ikke er nej. Oh, sorry. Fail. Og så det er rigtig vildt på hver gang. Jeg har ikke set dem. Jeg kan ikke huske, hvad den kanal hedder. Mofus 99. Hvad? Mofus 99. Rufus. Sådan der. Rufus. Okay. Okay, jeg skriver lige panden på mig. Ja, han har lige taget en ordentlig sort tus og bare lige har skrevet den i panden. Lige i panden. Okay, skal vi fortælle, hvad den der med slang sang Earthquake handler om? Ja. Okay, nej, skal jeg? Nej. Okay. Nej, jo, gør det. Okay, det handler om en dreng, der hedder... Hvad? Folk græder ikke. Subscribers græder ikke. Jeg skulle da lige glade altså. Hvad? Det er god humor om morgen her om tirsdagen, Prøv at ikke? se til. What the fuck? Det er ikke min flothed. Jo, lidt. Okay. Jeg vidste godt, der er noget, der hedder en kommando, der hedder Ender Chest. Nej. Og så... Ender Chest. Boom. Lal. Okay, jeg skal lige indrette det her hus. Hvad? Skal jeg lige indrette huset? Ja. Og bare så jeg ved, hvis I har en server derude, ikke? Så bare skriv til mig i kommentarer, hvis jeg lige skal hjælpe jer. Men det var ikke. Og jeg vil også godt komme ind. Tak. Okay, det er også 500. Ej, oh my god. Sådan der. Nå, er det... Gå det væk. Gå væk. Boom. Nej, Elias, de kan høre det der. Det ved du godt, ikke? De kan høre det der. Og jeg skal lige se verdens sygeste køleskab. Elias, ved du, hvordan man laver sådan for en køleskab? Nå, så prøver jeg bare at sætte. Ej, gå væk. Gå væk. Gå væk fra YouTube. Nå, det gør jeg. Oh my god, det kan man ikke det her, mand. Sådan der, så er det sgu i køleskab. Skal bare have juicen. Okay. Elias, Ej, Stine, det gør man ikke i sin video. Er der fat med et køleskab? Skal jeg bare lige sætte det? Jeg vil hoppe ind i køleskabet. Kan du ikke? Jeg kan. Prøv lige at lukke, Elias. Prøv lige at lukke. Boom. Okay, YouTube. Elias. Okay, er I klar? YouTube, er I klar til at se min move fuck helt ud? Okay, se, vi skal lige... Prøv at kigge på mig, Elias. Prøv at spille og se, hvad godt pap, yeah. Yeah, se hvad godt, yeah. I'll run. Jeg kan altså også godt Pis. Vældig. Jeg skal lige skrive en kommando. Motherfucker. Nej, jeg ved ikke, hvad det er, så jeg kan ikke skrive det. Kan du se mig? Gå lidt væk. Nej, det er slet ikke sjovt, du kigger. Du er invisible. Vi er også med. Nej, Elias, jeg er lige her. Kan du se mig? Kan du se mig sign? Ja. Nej, Nå ja, det er invisible. det er jeg ikke mere. Det er jeg. Køleskab. Ej, Elias, forstår jeg. Elias, jeg ved godt, du er lige her i London. Tag lige noget i hånden. Kan du ikke? Okay. Ja, det kan jeg.
Ja, du har sådan på. Fanden er det? Elias, okay. Stil dig lige ind i køleskabet, tak. Hvad fanden er det? Oh my god. Ej, Elias. Ej, Elias, fuck. Er du i survival? Ja. Okay, stil dig lige et eller andet sted. Med et eller andet hånd. Det var det, ja. Hvorfor fanden kan jeg ikke slå dig? Crowface. Ej, jeg stopper, det er ikke sjovt. Så bliver jeg også kreativ. Det er ikke sjovt, at man er survival. Men det er nok. Der bliver jeg kreativ. Okay, jeg drikker noget mælk, Sim. Simone drikker noget mælk. Nej. Drikker noget mælk, Sim. Nej. Jeg har drukket noget mælk. Nej. Nej. Sådan der. Er jeg en lysebro? Jeg kan lige kigge. Ja, jeg kan se den afskrift nu. Okay, så indretter jeg lige huset. Tror du egentlig, vi snart skal sige farvel? Hvor lang tid har vi filmet på? 10 minutter. Ej, jeg tror ikke en time, Sim. 10 minutter, sagde jeg. 10 minutter? Nej, ikke lige nu i hvert fald. Ej, vi stopper ikke nu. Måske ikke. 5 minutter. 5 minutter. Ja, 5 minutter. Ikke 15, Elias, 5. Vi kører med 25.000 minutter. Vi kører med 25. Er der ikke 2, jo? Nej, 5 minutter. Ja, 5 minutter, ikke? Ej, pisse, jeg skulle have sat en timer på, Esben. Timer? Ved du, hvad en timer? Nej, okay, fuck. Hvordan kan jeg glemme det? Trollface. Jeg tror det ikke bare, vi skal sige farvel nu, eller? Ja, lad os bare sige farvel nu. Okay, YouTube, vi skal lige lave en episk afslutning. Hvor vi flyver helt vildt højt op, og så nakker vi, og så... Ja, okay, vi stiller os i spawn, så gør vi os survival, og så tager vi begge to diamantsværd, og så ser vi, hvem der nakker hinanden først. Ja. Hvad lige? Jeg skal bare lige lægge nogle ting i kisten. Hvilken kiste? Den er kiste. Inde i huset. Nå, hvad lige ting, jeg har en idé. You can't get down. Hvad står der her? Stop ikke? Nej, ikke også, og så en dødsmart, okay. Jeg skal først lige have gjort en ting. Elias, du gør mig, ikke? Elias, hvad laver du? Hvad er det? Hvad er det? Jeg kan stadig åbne den. Ja. Ja, Elias støt. Elias er ikke lige meget. Jo. Vi skal gøre det på vores eget hus, ikke? Ja, jeg skal bare lige have lavet Sæt noget. nogle beacons op inde i huset. Nej, på den måde. Nå, okay, vi skal se, hvem der nakker hinanden først. Jeg tror, jeg vinder. Okay, jeg gør mig lige. Okay. Sådan der, det er så fandme flot. Så er jeg survival til. Det er jeg lige nu. Det var med synge den der bønsesang. Og seriøst, I skal ikke søge på den sang, den er... Jeg har fået den. Yes. Ej, jeg skal lige være med det lort. Ja, vældig. Det er inde i spawn, Nå, og vi må ikke gå ud for spawn. Okay. 3, 2, 1. Nej, det snyder det der, Elias. Fuck, vi kan ikke stå hinanden. Nej, vi kan ikke gøre det andet. Vældig. Yes. Fuck, så skal jeg. Boom.
What the fuck? Nej! Ja, det er den ondeste kommando, man bare kan skrive. Boom, jeg nåede det, skal ikke. Ej, kom nu ind, Sim. Okay. Har du stoppet med at filme? Nej, jeg er stadig i gang. Tak for min ting. Jeg har ikke givet dig mine ting her. Du får de tingene, hvis du vil. Ja, kreativ. Er det på survival? Jeg gider ikke have de lorte gode ting. Okay, YouTube. Det endte med, at jeg vandt. Bye bye. Jeg gider ikke mere. Okay, Elias, vi skal lige sige farvel. Ja, vi skal også spille den på serveren, ikke? Hej hej, YouTube. Hvor fanden er du? Hej, jeg kommer nu. Ses, YouTube. Ses!